Arthur, vil du putte den her i skraldespanden? Vi har en til, der skal puttes i skraldespanden. Den skal i skraldespanden. Far, vil du holde den her nede, mens jeg trykker den her ned? Vil du give en pose til Arthur, så han kan putte i skraldespanden? Nej, far. Du har ikke engang gjort det. Du skal holde på den, så jeg kan tage den med. Nej, det er heller ikke sådan. Jeg ved bare ikke, hvad den der. Vil du ikke lige give en pose til Arthur, så kan jeg... Prøv at se, vi kan lægge alle poserne her, Arthur. Se her, der er skraldespanden. Se her, Arthur, de skal i skraldespanden. Der. Den skal i skraldespanden. Se, den skal i skraldespanden. Den skal i skraldespanden.